Hej og velkommen til dagens video, hvor vi skal gennemgå lidt Spring og MVC. Jeg ved ikke, om I kender Netflix, men Netflix havde engang brug for at lave et cloud-baseret system tilbage i 2010, hvor der ikke var rigtig noget på markedet for det endnu, som de kunne bruge. Derfor så fandt de et system, hvor de kunne både få noget, der var effektivt, noget, der var pålideligt, og noget, der var skalerbart, og til sidst noget, der også var sikkert. Det var noget, de fandt hos Spring, og netop af disse årsager til, at man kan udvikle selv et hurtigt system, hvad Spring er, så kan vi også bruge det i dag til vores Java-kode. Det kan vi bruge til blandt andet at få vores hjemmeside, altså vores view, hvor der er en HTML-side, og så også få vores Java-kode frem. Så egentlig kort sagt, så er det egentlig bare en måde at hurtigt få vores Java-kode udstillet på internettet. Det kan vi gøre blandt andet ved at bruge det her MVC-pattern. MVC er rigtig godt, fordi det gør det nemt at lave en side og en måde at forstå det på. Og det er en måde også, vi laver den her side, hvor det er lavet i HTML, så en bruger kan gå ind og hurtigt se den via sin browser. Brugeren kan derefter give nogle inputs, som går videre i vores controller. Vores controller går så videre ned i vores applikationslag, hvor der er en model. Og de her modeller kan snakke sammen med alt andet bagved, som kan være blandt andet databaser eller alt muligt andet. Det er rigtig smart, og det er også en måde, vi kommer til at arbejde med Spring på. Spring kommer til at have det her MVC-pattern inden i sig. Det kommer til at se sådan her ud, når man kigger på mappestrukturen, og det er sådan set lidt det, vi kender fra Spring. Og der er egentlig ikke så meget nyt i det, men det er det, man hele tiden kommer til at arbejde i, og det I kommer til at bruge rigtig meget lige nu. Så læg mærke til de her mapper, læg mærke til mappestrukturen, hvor vi har delt controlleren ind, vi har repository services, og allers nederst, så har vi det her resources. Og resources er der, hvor vores view kommer til at ligge. Vores view, det kommer til at være den her mappe med templates, og templatesne, de kommer til at have den her, først og fremmest en index.html, som er vores startside, og det vi også kommer til at fokusere den største del af tiden på. Så derfor så har vi den her file, .index.html, den laver vi på den her måde, og så skriver vi vores HTML-side, og så laver vi lige en kort header, hvor det er, vi skriver Hello World. Den her Hello World, som sagt for det pattern, vi havde lige før, der har vi vores brugere, og vores brugere er interesseret i at se en hjemmeside via deres browser. Det kan de hurtigt gøre, og det kan vi også hurtigt gøre, når vi tester det her af i løbende. Så skriver vi bare localhost 8080, og derved så får vi vores hjemmeside, og derved kan vi også se Hello World. Det er sådan set ret smart, og det er egentlig også kun fordi, at vi ud fra vores MVC har det her controller pattern, og implementeringen af den kan se sådan her ud. Det kommer til at ligge inde under vores main Java mappe, og dernede i projektmappen har vi det her controller, og controlleren ligger herinde, og controlleren er klar til at tage imod, hvad der skulle komme ud fra vores localhost 8080 af anmodninger. Og derved så har vi egentlig en MVC klar model til os at implementere noget af vores logik, som vi kender. Og det er vores Java-kode, og det er egentlig dernede, hvor vi kan få lov til at udfolde de her egenskaber, vi har fra at hente og sende noget til det, vi også kommer til at arbejde med i en database. Og det er også der, hvor vi skal bruge de her services og repositories, som vi kan se her, som vi viser. Det her, det er super, super smart, og det er noget, vi og I kommer til at have rigtig gavn af nu her, når vi skal til at arbejde med det. Så vær have styr på de her ting, for ligesom at forstå hele opbygningen og hele logikken bagved, så skal I nok få lavet nogle rigtig fede applikationer fremad. Vi ses!